Er det der? Ja, eller skal vi lige hernede, eller hvad? Ja. Er du med til det? Jo, ja. Der er en anden på vej ned også, mellem os to nu. Mellem os to? Ja. Vi må bare smadre den, ja. Ja, så er igen for. Jeg ved ikke, hvor hans makker er henne. Det var som om han så os nu, når han fortsætter med bjerget i stedet for. Ja, det kan være, de bøjer af. Nej, nej, de er på vej hernede. Er du sikker? Ja, ja, kan du se ham lige bagved dig? Ja, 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 men der kan de jo så se, at vi lander først. Det burde han, ja. Men hvor er hans makker henne, mand? Det ved jeg ikke. Vi smadrer ham bare med det samme. Ja, ja, for fanden. Jeg har slået ham to gange. Bare så hører han ikke for tager noget i den, der også er i våben op. Ja, han er nokket. Pas på, hans makker ikke, det kunne komme løbende. Ja, han er død nu. Så der kommer nogen. Det er det. Hvor mange er det? To. Jeg har knocket den ene. Jeg har dræbt begge to. Det er fandme. Og det er mig. Er det Aiden Army? Må han loot ham der? Er det hans drab, eller hvad? Nej, det er mit drab. Skal jeg slå ham ihjel? Nej, rolig nu. Det er det irriterende, at bare tager ham fra. Ja, skal jeg. Han løber derop lige frem nu, lige frem nu. Hvad siger du? Mens han har travlt med at loot ham der. Han løber derop ved træet. Ja, han er nokket. Og der er en lige bag ved ham også. Så I der vejen op ved ham? Han er ved at revive ham, det er jeg sikker på. Han er ikke. Jeg kan se ham, der ligger og kravler. Der er det en. Ja. Er der vores meter ned? Ja, han skal bare have lov at dø. Fanden dø han fra. Hvor er så hård, Kasper? Ja, men han lutter alt, hvad vi skyder, altså. Han skal ikke genopleve ham der. Ja, du går og holder øje med det jo. Jamen, det er jo det er lige meget, hvad fanden jeg skyder, så han henter og støvsuger, inden jeg når hen til ham jo. Nej, nu tager jeg hans... Du tager dit hjælp. Du hjælper ham ikke bedre. Hvad er det for noget? Noget som helst. Det er jo nogle bandager her, det er det. Hvorfor looter vi stadig? Hvem mangler loot? Det gør vi alle sammen. Hvad fanden snakker du om, mand? Det er det første hus, jeg er i, din bums, mand. Men løb det op ad trappen med mig, sådan så vi begge to er på første sal, din dumme dreng, mand. Skal jeg da loot det nedenunder? Kan vi lige få... Jeg har da taget det lige under i åbnet, det er bare døren, så om der var noget. Ja. Åh, kan du få nok, din bums? Jeg synes tit, det er køttet, der skal for en eller anden. Ja. Hold din kæft. Hvem startede der? Skal vi lige blive enige om, at det var Martin, der sagde, hvad fanden kan du komme over? Oh, jeg var på vej over til døren, og da jeg så åbner døren, så byder jeg mos til sig. Nej, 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 jeg kunne hørt godt, du løb bag ved mig, din dumme dreng, mand. Du, der, det er da det grimt snak, Martin. Og det burde du være bedre end det, jo. Ja, du burde være bedre end det, Martin. Jeg trykker aldrig på sin nye.